Ved hvad vi gør med det her spil? Vi kan lade smide det lige ned i toilettet. Fuck det lort, jeg gider ikke spille mere Counter-Strike. Så skal jeg gå ud og lave noget aspargessuppe? Jeg tror, jeg går ud og finder en skarp kniv og stikker den direkte ind, hvor det gør mest ondt. Det er på til venstre for mig her, Nikolaj, og han måske kan stå ind til venstre. Kom nu! Vi er på vej! Oh! Chris er din autist! Nej! Det er noget rigtig lidt til at spille. Christian, kan jeg godt dræbe dig? Okay, det er der. Nej, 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 nej. Det er en tid på dit liv, hvor du skal knife, og så gør du det ikke. Åh! Okay, men du skal jo save på. Var du ikke? Det er så klart, du er. Og du gik bare ind med masse. Du har mig så en fucking... Har du startet forfesten allerede? Hvad foregår der? What the fuck? Han sidder allerede og tyller løs. Bananlikør, jeg elsker det, siger han. Jeg har taget et fucking analdrop med ren kæft. Han er på kassen, den fucking rotte. Vent lidt, mor. Jeg skal lige clutche. Drenge, I skal se et spot herovre ved A, som er så godt. Jeg har lige dræbt en dude fra det, fordi han ikke anede, at det eksisterer. Så har du allerede givet det. Ja. Jeg har smukket set ting. Sæt til smoke, gutter. Reese, push ind med bomben. Jamen... Jeg forstår ikke. Breeze siger ikke noget. Han går bare ind i bomben. Seriøst, jeg bliver sindssyg af det her lort. Ej, hvor er det ikke cancer. Gik far. Det er sådan. Nej! Breeze! Spider-Man, der spillet nu. Ej, hvor er det svært. Du spiller. Du udspiller ham, og så laver du det der lort. Hvor er du fucking inkompetent. Ja, det var selvfølgelig det, Tjern. Det er klart. Shit, man. Det skal faktisk vinde, hvis du ikke giver op. Han har bum. Ah! Fisk ud heller ikke, hvad jeg skal gøre af sig selv. Det er så klassisk. Nej. Nej. Oh, nej. Oh. Ikke flaske til dig. Nu har du vundet. Chris! Hvorfor er han... Chris! Hvorfor er han kid? Hvorfor er han kid, man? Den lader den bare på. Okay! Okay! Yeah. Push B! Push A! Push A! Push A! De begge... Nå, no, der er to B. Yeah. Oh. Nej! Fuck! Push A! Push A! Push A! Ja, altså... Ja, jeg troede, der var to B. De begge tre her! Mads, de er begge tre her! For jeg er ingen tvivl... Kun se mig der.
Det var det mest komiske peak. Alle de tanker og planlægning og enkeltsynes, der tænkte over, og så bare Så kom den bare ud, et skud, bum, og så det var.